Også denne gang havde Lindhøjs venner arrangeret julestue på Lindhøj Plejecenter. En julestue, der som sædvanligt er særdeles godt besøgt, og man kunne gøre et par gode køb. Ikke mindst under den tilhørende aktion, ledet af borgmester Palle Hansborg Sørensen. Holger Madsen var til julestue. Jeg kommer hen. Jeg skal bare lige betale. Og hvorfor er man det? Jeg var nødt med helt træt af, at man kender det. Ja, Jeg skal have en. Det er ikke. Jeg har bare fået det. Det er rigtig moderne. Jeg har sådan lidt herhjemme. Og se, Pelle. De er flotte, hva'? Det er alle stjernetegnene. De kinesiske. Ja. Lad os se, hvor har vi tigeren henne? For det er jeg nemlig. Der. 2. mange mennesker rundt. Ja, hva'? Det eneste, jeg sådan har... Den giver det en dørre. Ja, du er meget bare lige på en 50, jeg vil tage af. Regn med, når vi arbejder her. Nej. Jeg ved ikke, om den bærer ordentligt. Ja. Jo, tak. Ja. Når jeg havde mere af det, mine børn, det var lidt over. Nej, du skal ikke filme op. Vi vil ikke med. Hej. Jeg så dig i stedet. Ja, lige godt. Ja.
Jeg ser forfærdelig ud på mig. Nej, det er ikke. Altså 10 for 30 kroner. 10 for 30 kroner. Jeg er også ved at komme op og hjælpe med, hvor vi skal være noget sammen. Ja, det er ugevinst. Nu er den der bundet fast. Det må være en saks. Jeg vil godt sige, det var lige Så vil jeg gerne byde velkommen til denne del af julemarkedet her på Lindhøj. Og der er jo tradition for, at selve aktionen her over de mange spændende sager, der er indleveret i årets løb, skal foregå nu her kl. 12. Og vi kan sige, at der er måske ikke så mange enkeltdele, som der var tidligere, men til gengæld er det nogle meget spændende dele af, og det tyder jo godt. Så vi håber alle, der nu har pengepungen klar og så videre, står og har kigget lidt på tingene, således at vi kan få nogle gode bud. For overskud, det her, det går til et godt formål. Og der kan vi høre, at der er allerede et godt bud på den første. Det er en lampe. En messinglampe, hvor der er nogle prismer til at hænge på. Og der er mange prismer at hænge på. Og om ikke andet dem, der gør sådan noget rent, de ved, hvad det betyder. Så de er altså ikke pakket ud af indpakningen, og de er helt intakte. Så denne lyskrone med prismer, eller lampe står der her, det vil kalde det en lyskrone. Den er til salg. Og kan vi få et bud på det? Vi kan jo næsten kalde det en prismelyskrone. I er lidt beskedne, synes jeg godt nok, men nu er det selvfølgelig oppakket ned i prismerne. Så hvad siger vi til det?
Et godt bud. Et godt bud. 20 kroner. Er det per prisme, eller er det? Nej, 20 kroner. 20 kroner. Vi får lige pakket den prisme ud. De er her. De er flotte. Små prismer. Der er mange af dem, kan I sige, men der er så også mange ringe, de kan hænge på. 20 kroner er budt for en prismelyskrone. Det vil jeg nok sige, at det var et røverkøb, hvis man kommer hjem for dette beskedne beløb. 20 kroner for en prismelyskrone. Er der andre? Ellers må vi jo sige, at spillet fredag er det, jeg siger første. 30 kroner. 30 kroner. Så kan der lidt gang i det. 30 kroner er budt. 30 kroner. Så fik du alligevel lukket Ejler med indenfor, hva'? 30 kroner for en prismelyskrone, Ejler. Hva'? Nej, det er jo Nå. godt at byde den. Nej, det Jeg er vil godt. hverken nej eller Nej. Nå. Men 30 kroner er budt. Skal vi sige første, anden og tredje. Værsgo. Det var her. Den næste, det er sådan set jo en vare af en god værdi. Det er en Bjørn Vinblad. Et fad. Og det er noget af det, hvor man skal i. Det ved, når det er kongeligt. Og så skal man lige se på bagsiden. Det er årstiderne. Og det er vinter. Så det er jo motivet. Hvad siger I til en Bjørn Vinblad? Til væggen, vintermotiv. Det passer lige til en julegave. I skal jo tænke på, at juleaften, der skal I jo have gaver til hele familien, ikke? Så få dem pakket ned og lagt ind under Bjørn Vinblad fad. Det kan også stå på bordet til frugt og andet. Et Bjørn Vinblad fad. Hvad siger man? 25 kroner er budt, ja. 50 kroner. 50 kroner er budt for Bjørn Vinblad. Vintermotivet. 55 kroner er budt. Ja. 55 kroner for en Bjørn Vinblad. 60 kroner. 60 kroner er budt. 65 kroner. Ja, 65 kroner. Bjørn Vinblad fadet. 100 kroner er budt. 100 kroner er budt for Bjørn Vinblad. 100 kroner. Skal vi sige første? Det var 100 kroner. Anden. Og I får det for 100 kroner. Værsgo. Det næste, det er et vægur. Traditionelt vægur. Ikke et væggeur, men et vægur. Et af de gode traditionelle, som hænger derhjemme med sin stille og rolige lyd. Nu selve svingarmen, den er der. Og med slibende glas og det hele. Så det er et vægur. Hvad siger man til sådan et? Det er både med klokkeklang og det hele. Et vægur. Hvad siger I til det? Kan vi få et bud? Kan det gå? Ja. Det kan gå. Ja, Herlig har afprøvet det. Så Vi vil gerne høre klangen i det. 50 kroner er budt. 100 kroner er budt. 100 kroner er budt. 150 er budt. 150 kroner er budt for dette vægur. 150 kroner er budt. 200 kroner er budt. 200 kroner er budt. 210 er budt. 210 kroner er budt. Vi siger første. 250 kroner. 250 kroner er budt. 275. Ja, sådan skal det være. 275 kroner for et vægur. 275 kroner. Vi siger første, anden og det var prisen 275. Værsgo.
Hvem var det, der skulle? Det var posten. Det var posten. Nu er vi igen over et Bjørn Vinblad, der ligger her. Og vi skal lige læse på bagsiden. For han laver digte og alt muligt på dem, jo. Midsommer. Det er midsommer, ja. A Midsummer Night Dream. Det er fra et skuespil, jo, for søren da. Men han har lavet forskellige serier, og det er altså fra et skuespil. Men Bjørn Vinblad, han er der en, man kender i hvert fald. Og som har lavet nogle flotte ting. Og det er jo fra en skær sommernatsdrøm. Ja, det er Midsummer Night Dream, det må det jo være. Et af de her skuespil, som vi alle sammen har hørt om. Så hvad siger I til det? 35 kroner er budt for denne Bjørn Vinblad ting. 35 kroner. Hvad siger vi? 35 kroner er budt for Bjørn Vinblad-fadet her, det ovale. Vi siger første, anden, og du får den for 35 kroner. Det var et røverkøb. Det var her, ja. Så skal vi have en lampe til. Ja, det er den flotte messinglampe der. Det må det næsten være. En lille, flot messinglampe med tre lyskilder. Den er flot, lige til at hænge op. Det er ikke ude i udstuen, det er inde i selve stuen, kan vi se over spisebordet. Flot messing og en flot messingkrav til at sætte op i loftet. Ja, og den er endda pudset i dagens anledning. Så den er flot. Hvad siger vi til denne messinglampe? En messinglampe. 30 kroner. Det er fagmanden, der byder der. 50 kroner er budt, ja. 50 kroner er budt. 60 kroner. 60 kroner. 60 kroner er budt for denne flotte messinglampe. Hvad sagde vi? 70? Ja. Det er lige knap guld, men altså 100 kroner. 100, det er guld, men det er altså nok messing, må vi sige. 100 kroner. 100 kroner er budt. 110 kroner. Ja. 110 kroner for denne flotte messinglampe. Hvad siger vi? 110 kroner. Skal vi sige første? Anden? 120, det er i orden. Hvad er det? Bare byde lidt op. 120. Hvad siger du? 125? 120? 125, sådan var det. 125 kroner er budt. 125 kroner. Første, anden, og I får den. Det er også et røverkøb, Grete. Så kan I se Ejler, når jeg går igennem. når jeg går igennem stuen, ja. Ja. Men så kommer vi over til noget her. Det er børnemøbler. Et lille sæt her. Et bord og 2 stole. Vi kan kalde det prinsessestole eller kongestole. Flot i hvidt og guld. Det er noget børnebørnene vi elsker. Da de nu kommer hjem. Ja, men nu skal vi lige... Jeg ved, der er mange, der godt vil have det, men nej, nu skal vi lige op i en ordentlig pris. Så er der et ekstra sæt. Ja, og så er der jo sådan nogle små kasser i, så I ved alle de her småting, der ligger alle steder og flyder, dem kan I putte ned i der. Så når de kommer næste gang, så er det på stedet. Så der er altså et sæt børnemøbler, bord og 2 prinsessestole, eller prinsestole. Og der er første bud, hvad var det? Det var 50 kroner. 100 kroner, ja. Sådan skal det bare være. 125 kroner. 150 kroner, det er alle 3 dele jo. 175, det er så fint. Er der nogen andre, der vil være med? Jeg tror, der er nogen, der har aftalt noget her på forhånd. 175. 225 kroner er budt. 225 kroner. Og 250 er budt. 250 kroner er budt for dette sæt børnemøbler. 260. 270. Godt, sådan da. 270.
familie. 270 kroner. Det er ligegyldigt, bare vi får nogle penge i kassen, så kan I sådan set godt byde op. Ja, 270 kroner er budt. Ja, jeg må ikke gå højere. Nej, 270 kroner er budt. 270 kroner. Er der ikke nogen andre, der vil være med her for at drille på lidt, hva'? 270. Hvad sagde du? 275 er budt. 280. 280 er budt. 280 kroner er budt. Hvad siger vi til det? Skal vi sige første? Den kan du ikke klare med en 100 kroner. Vi er ved 285. Det var sgu det. Nej. Der kan jeg sætte i alligevel. Var det ikke 285? Nu blev jeg helt forvirret her. 280? 280 er budt. 280 kroner er budt. Vi siger 290. 290. 300. 300 er budt. Er der flere? 300 er budt. Vi siger første. Anden. 310. 320. 320 er budt. 320 kroner er budt. Vi siger første. Anden. Og den gik på 320 kroner. Godt. Jeg må give 2. Ja. En slipsenål. Nu kunne vi være smart at sige, om det var sådan helt samme design. Det er det dog ikke. Det er det dog ikke. Og det kan jeg sige, det er som det skal være. Enkelt og stringent. En guld. Slipsenål. Og hvad er det der? Et navneskilt, der bare følger med, der står G på, så det kan jo være Gunnar eller Geo eller hvad der kan være, men den er altså ikke standardudstyr. Men det er en helt enkelt slipsenål her. Det kan godt være jøj. Ja. Der er nogle muligheder der, men slipsenålen i sig selv er meget flot og elegant. Og det er sådan, I mener, vi står hen over et tasselbord, ikke? Så hænger slipset pludselig ned i sovsen. Det undgår vi her med sådan en slipsenål. Og så er det altså ved at være moderne igen. En slipsenål. Jeg kan næsten også sige, at den kunne være guld. Så er der dog ikke lægge navn til det. Men altså, en slipsenål. Ja, den utraditionelle julegave, eller mandelgave, eller sådan et eller andet. En overraskelse. Og I kan få den til en rimelig pris, tror jeg. Lad os høre. En tier, ja, så er det billigt, Holger. Så en tier for denne slipsenål. Med navneskilt, J eller G. Hvad siger vi? Slipsenål, 10 kroner af julegave. Det er det billigt. 10 kroner er budt. 10 kroner. Første. 20. Ja. 20 kroner er budt. 20 kroner er budt for denne slipsenål. Nu ringer klokken. Vi siger første, anden og Holger, du får slipsenålen. Nej, det var ikke Holger. Det var dig. Undskyld. Det var dig. Det var godt. Sluttet. Jeg vil sige tak for endnu en gang, at vi har gennemført dette, og så nærmer julen sig og nytår, så kan I have en rigtig god jul og et godt nytår.